Hej, jeg hedder Camilla Hammerik, og jeg har lovet at lave en lille video her omkring det at starte op som distributør af Works produkter. Jeg vil fortælle ganske kort min egen lille historie om, hvorfor jeg gik i gang. Jeg blev introduceret for de her produkter tilbage i starten 14. Og tænkte, det giver meget god mening. Det tiltalte mig, fordi det var urter, uden parabener, uden parfume. Og så tiltalte det mig, fordi det var et produkt, man selv kan bruge derhjemme, og man var ikke tvunget af, at man skulle ned i en klinik og bruge tid på det. Og så var det en helt anden pris også, at bare kunne gøre det derhjemmefra. Så jeg tænkte, wow, det skal jeg lige læse lidt mere om, det skal jeg lige høre lidt mere om. Og det jeg gjorde til start med, det var, at jeg startede op som distributør. Jeg prøvede produktet på min egen krop, og så gik jeg i gang med at snakke med mine veninder og spurgte, om ikke de ville være søde og samle en 2-3 stykker. Meget hurtigt fik jeg arrangeret de her wellness partier, og meget hurtigt endda kom der nogen til mig og sagde, jamen Camilla, hvis ikke det er sværere end det, så kan jeg også finde ud af det. Og det er det altså ikke. Det er overhovedet ikke svært. Det er et spørgsmål om, at man sætter det her stykke stof, som har de her over 50 urter, på kroppen, der hvor man ønsker at tone, stramme op og fjerne appelsinhud. Det er både for kvinder, det er for mænd. Og det, der som sagt tiltalte mig, det var, at man kunne gøre det, når man havde tid, når man havde lyst. Man kom hjem fra arbejdet, eller sågar kan man sove med det på. Derudover så er der en hudplejeserie, som også er anti-aging, som altså toner og strammer op. Og der er i alt 10 produkter på nuværende tidspunkt. Alle produkterne er godkendt af EU, og 1. november begynder der at komme nogle af de indvortes produkter. Så de skal godkendes af Sundhedsstyrelsen, og 2 af dem er altså godkendt, kommer her 1. november. Så vi er lige gået i gang, taget i betragtning af, at firmaet er over 15 år gammel. Urtekonstellationen er way ældre end det, men altså for 15 år siden puttede man de her urter på sådan et stykke stof, og sagde, jamen det her, det kan kvinder og mænd gøre, når de har tid og når de har lyst. Der er lavet et rigtig godt kundeprogram. Der er lavet et rigtig godt support. Der er rykket teltpælene op fra det store USA til Sverige. Vi har fået et support team der, som taler både dansk og skriver dansk. Alt er på dansk. Så det man simpelthen får tilbudt, det er en rigtig god forretning. Og det er en forretning, som jeg for eksempel startede ud med at sige, at jeg skal bare bruge 3-5.000 mere om måneden. Eller som jeg har det nu, hvor jeg tænker, wow, det kan man godt bringe lidt længere end 3-5.000 om måneden. Det er fuldstændig op til dig. Hvis det er, at du har lyst til at tjene 3-5.000 mere, og det betyder noget for dig, jamen så kan jeg helt konkret fortælle dig, jamen det er det her, du skal gøre for at nå dertil. Hvis du vil som jeg arbejde lidt mere fokuseret på det og tjene nogle flere penge på det, jamen så skal du kigge herover og have noget mere fokus, og så kan jeg konkret med de 15-20 års erfaring, jeg har inden for network marketing, sætte mig ned med dig og sige, jamen så er det det her, du skal gøre. Så du bliver en del af et team, der kun vil dig det allerbedste. Det betyder utrolig meget for rigtig mange mennesker at være lidt mere økonomisk uafhængig i form af, at de der 3-5.000, det hjælper rigtig mange mennesker. Og derudover så er man altså med i et fællesskab, hvor at vi råhamrende hygger os. Og jeg har et motto, som siger, jamen så længe du synes, det er sjovt, så skal du være velkommen. Hvis ikke du synes, det er sjovt længere, jamen så skal du ikke. Så sådan skal det være. Men jeg synes i hvert fald, det er sjovt, og jeg synes, at det er sjovt at se, hvordan folk de rent faktisk får en lille god forretning op og stå for meget små midler. Så hvis du har lyst til at høre noget mere, hvis du har lyst til at snakke med mig, så er du hjertelig velkommen til at ringe. Mit telefonnummer er 40 97 11 42. 40 97 11 42. Du kan også finde mig herinde på Facebook. Mit navn er Camilla Hammerik, og der er du velkommen til også at skrive, så tager jeg kontakt til dig hurtigst muligt. Tak fordi du kiggede med, og jeg håber vi ses. Hej!